Hej alle sammen, jeg hedder Ronja, og det her er Freddy. Og i dag er vi herinde på Gammeltorv i Aalborg, fordi der er julemarked, som I måske kan se om i baggrunden. Yeah, kom med. Det er så sindssygt, det der, Freddy. Freddy og Ronja er på tur med kameraet. Vi skal filme en julehilsen til dem, der følger os inde på vores YouTube-kanal. Vil du ikke tage det over? Det startede, da jeg blev ansat som fuldtidshjælper hos Freddy for et år, lidt over et år siden nu. Ja, han kan styre underbenet og foden dernede. Skal vi redigere? Ja, lad os gøre det. Makkerparet har lavet en video næsten hver uge, så nu ligger der ca. 50 film på deres YouTube-kanal. Der har vi dem alle sammen for et helt år. Som de har valgt at kalde Spasser og passer, livet som handicappet og handicaphjælper. Hej, jeg hedder Ronja, og det her er Freddy. Hej alle sammen, jeg hedder Ronja, og det her er Freddy. Hej alle sammen, jeg hedder Ronja, og det her er Freddy. Her kan alle få et indblik i, hvordan livet er som handicappet og som handicaphjælper. Så noget sådan, er du nøgen foran din hjælper? Hvordan går du egentlig i bad? Hvordan spiser du? Hvordan taler du? Så vi snakker rigtig meget om, at det er lige så naturligt for Freddy, at der faktisk er en med ham ind i bruseren, hver gang han skal i bad, som det er for os andre, at der ikke er det. Og i dag skal vi altså snakke om Freddys kropshygiejne. Alle de her forskellige ting, det er egentlig dem, vi gerne vil snakke om i vores video, så vi kan afmystificere det her med at være handicappet lidt. Freddy og Ronja oplever ofte, at folk tror, at Freddys hjerne også fejler noget. Så nogle af videoerne er deres svar på fordomme. Og der er også alt det her med, at folk måske går ud fra, at handicappet ikke kan høre så godt, eller at de er lavet lidt af glas. Så vi snakker, ja, hva? Så folk, de kommer hen, og de skal snakke med Freddy. Og så råber de her lige ud. Nej, ikke. Ja. Freddy, han er ikke døv, og han har ikke nedsat hørelse. Og alligevel fik sig sin far. Hvad hedder han? Freddy hedder han. Freddy. Ja, og jeg hedder Ronja. Det er rigtig fint, at hun spørger, men hvorfor siger hun ikke, hvad hedder du? Det er noget, vi tager op i kanalen, eller på kanalen rigtig tit. Hvordan skal vi lige overbevise dem om, at du er sjov og har humor, når du ikke har noget sprog? Jeg ved ikke. Som det fremgår, laves videoerne med en stor portion humor. Altså, vi er seriøse omkring emnerne, men vi laver jokes, og vi laver sketches, og vi laver alt muligt for at få vores pointer frem med humor. Navnet reflekterer, at vi bruger humor på kanalen og i vores liv. Måske er det derfor, de er blevet ret så populære med mange følgere. Det er faktisk noget af det, der er det fedeste ved at lave videoerne. Det er, at vi får så mange kommentarer hver dag. Vi har ikke lavet vores thumbnail. Det er lige det billede, når man er inde på YouTube. Så det handler rigtig meget om for os at skabe et rum på nettet, hvor der er plads til, at folk kan komme med alle de spørgsmål. Vi skal da have en julesang. Nej. Næste. Efterhånden er emnerne ved at være udtømt. Er det her, vi skal sige glædelig december? Så nu kommer der ikke en video hver uge. Jingle bells. Men når der er en bestemt anledning. Måske. Så er der vist bare tilbage at sige glædelig december alle sammen. Vi håber, I får en rigtig, rigtig god jul. Og at I nyder alt det lækre mad, man spiser igennem hele december. Ja. Nu vil vi ud og se, om vi ikke kan finde et eller andet lækkert at spise også, ikke? Jo, det gør vi.